Hej, jeg hedder Nikolaj, og jeg kommer fra Københavns Frimenighed, og jeg går på ID, første årgang. Jeg synes ID er rigtig, rigtig spændende. Det kan godt være meget udfordrende i forhold til den tjeneste, men nu er jeg er med til cellegrupper. Og nogle af de ting, vi lærer her, om for eksempel hvad fællesskab er, det er utroligt spændende at se sådan i den kontekst, jeg bevæger mig i. Det kan godt være meget udfordrende. Det er ligesom hele pointen er, at vi skal blive reflective practitioners, altså reflekterende udøvere. Så det gør ligesom, at man skal stille spørgsmålstegn, hvor man står og sådan nogle ting. Det kan være vildt spændende, og jeg tror også, det er meget, meget givende. Det kan selvfølgelig være lidt hårdt at være i, men det betyder ikke, at det er dårligt. Jeg har i hvert fald indtil videre været rigtig, rigtig glad for det. Det er meget spændende, og jeg er glad for, at for at gå på en bibelskole, så er jeg ikke nødt til at tage til Australien eller alt muligt andet sted, men jeg rent faktisk kan blive ved med den tjeneste, jeg har i min kirke, samtidig med at jeg går her. Så jeg ligesom kan bruge det helt vildt konkret, og vi på den måde også er mange fra København, som kan holde hinanden lidt op på det, vi lærer. Sådan lidt idealistisk, så kunne det også være smukt at se kirker fra København samarbejde i højere grad. Hej så, jeg har gået på ID nu i snart 6 uger, og jeg har været rigtig, rigtig glad for det. Jeg må nok indrømme, at det er noget af det mest udfordrende, jeg nogensinde har gjort. Jeg er rystet og frustreret, og jeg begynder at forstå, at Gud han ikke bare ser mig som Mitzi, men han har hjerte for fællesskaber og for grupper af mennesker. Og det jeg har lært allermest af, det er at være sammen med andre unge mennesker. Og det her med, at næste kærlighed er handling og en realitet. Og jeg er faktisk ikke så bange for at spise mad sammen med mennesker mere, eller tage toget. Jeg er enebarn og har altid været sådan meget individualistisk, men Gud han udfordrer det, og det har været super fedt. Så der har været blod, sved og tårer, men jeg lærer, hvor stor Gud han er, og hvor meget han bare ønsker at nå den her verden gennem mennesker som dig og mig, og gennem det, at vi står sammen. Og jeg er glad for den udfordring, jeg har fået, og ID har klart og vil klart være et vendepunkt for mit forhold til Gud, og for den måde, jeg tænker kirke og ser mine medmennesker på. Ja, så prøv det. Okay. ID har været rigtig spændende. Det har været rigtig, rigtig udfordrende for mig. Der er rigtig mange ting i forhold til mine meget grundfæstede tanker om Gud, og det at være fællesskab, som er blevet rystet godt omkuld, og blevet rykket op med roden. Mine tanker omkring Gud som vores far, og det at være fællesskab er blevet ændret, og jeg føler mig udfordret, også i forhold til de menneskesamtaler, jeg har haft, og til den måde, kirken har taget imod mig og udfordret mig. Det har været interessant at lære at være et fællesskab på ny, og gøre noget arbejde for det. Jeg synes, det har været hårdt, og det har været frustrerende nogle gange, og man har taget det fra og været fuldstændig fyldt op, men det har været på en livsgivende måde, og det har gjort, at man har lyst til at lære mere, og man har lyst til at bruge teorien i praksis, og man har lyst til at prøve det af og se, om det virker. Så det har været helt fantastisk, og det har været meget livsforandrende. Og der er så mange ting i Bibelen, der er blevet levende for mig. Så det har været rigtig, rigtig godt. Det at gå for ID har betydet rigtig meget for mig. Det har betydet, at jeg begynder at stille spørgsmålstegn ved kirke, og ved hvordan jeg laver kirke i min hverdag, hvordan jeg udfører det. Det har også provokeret mig enormt meget. Det provokerer mig i den måde, at jeg er meget individualistisk, og jeg kan godt lide mine egne tanker, mine egne
holdninger, og hvad jeg gør i mit privatliv. Det er mit eget. Men en af de første ting, Steven han sagde, da vi var på introtur, var, at det jeg gør i min fritid, det påvirker kun mig selv, det påvirker min nærmeste, og det påvirker min menighed. Og det har udfordret mig gang på gang til simpelthen at overveje de ting, jeg gør, og hvordan det påvirker fællesskabet. Hele den her fællesskabstanke har bare været the key thing i det her med ID for mig. Og det bliver det ved med at være, og det har det været igennem alle de emner, vi har haft, at det er det, vi vender tilbage til. Det er simpelthen community, det er fællesskab, og det er fællesskab ikke bare på den gamle måde, men på en helt ny måde. Så det er det, der bare har rykket rigtig meget i mig. Noget andet, som også har betydet rigtig meget for mig, er, at det sætter hele mit forhold til Gud, bliver også redefineret og omdefineret. På den måde, at mit liv og den måde, jeg har set ham som en meget streng Gud, at det bliver blødt op, det bliver gjort blødt og godt og meget mere nuanceret. Hele mit liv er blevet meget mere nuanceret, hvilket er dybt provokerende en gang imellem, men rigtig godt. Så det er, hvad ID har gjort med mig, og forhåbentlig også bliver vi med at gøre. Så, yes. Jeg tror, at det, som jeg indtil videre har lært mig om på ID, det er at sætte spørgsmålstegn ved de ting, vi gør, og den person, jeg er, og den kultur, jeg er i, og finde ud af, sætte spørgsmålstegn også ved kirken. Og den var igennem, når man sætter spørgsmålstegn ved tingene, så finde ud af, hvad er Gud, hvor er Gud i alt det her. Det udfordrer, og det provokerer. Undervisningen har været provokerende, men på en eller anden måde, så er det så, når man er kommet langt ud og har fået gjort op med nogle ting, så har man så kunne finde ind til, hvad er det, vi har gang i. Og finde ud af, hvad vej, der er den rigtige at gå nu. Jeg håber på, at alt det her, det må sætte gang i nogle handlinger for alle de her tanker, vi har sammen, tror jeg, kan blive til noget rigtig stort.